den måde, jeg til dagligt kan omsætte det, jeg har lært på den her uddannelse på, det er, tror jeg faktisk noget af det mest væsentlige, er at trække tempoet lidt ud. Forstået på den måde, at jeg tror, der er mange ledere, der sådan kan ikke genkende til, at man træffer nogle hurtige beslutninger, og fordi man synes, det er det, der ligesom også er med til at gøre en til en succesfuld leder. Men det der med faktisk lige at bruge tid på at stille nogle flere reflekterende spørgsmål til ens medarbejdere eller medledere, og også kunne stille sig selv nogle spørgsmål til refleksion. Det er meget den måde, at jeg bruger det på. Og så kan man sige, at i de processer, det kan både være strategiprocesser, eller det kan være organisationsforandringer, der synes jeg også, det er virkelig givende, at man kan højne abstraktionsniveauet og stille nogle andre spørgsmål, end dem man plejer at stille. Og det synes jeg faktisk er med til at kvalificere de processer, som vi jo arbejder med, også til dagligt i ledelse.